denne her video, der skal vi se på, hvordan at man syr hullet under ærmet fast, sådan så det bliver pænt. Og det her, det er en helt almindelig raglandssweater strikket nedefra af og op, og vi syr sammen med maskestæng. Og det samme vil gøre sig gældende, hvis den var strikket oppefra af og ned. Metoden er altså ens i forhold til det med at få syet hullet under ærmerne her pænt sammen. Jeg har lavet den ene af enderne fra mit ærme være så lang, at jeg kan sy sammen med den. Og nu til det. Jeg starter med at skal have garnet ned her på kroppen. Og jeg går ind, sådan så jeg er inde og skal sy i den maske, der ligger her. Så derfor så går jeg under. Sådan der. Godt. Og jeg syr fra retsiden, og det gør man stort set altid i montering. Nu er det her jo en lille miniatyr sweater, så, men det kan sagtens forstås og ses alligevel. For at det skal blive rigtig pænt, så skal vi ind og følge denne her maske her som maskestæng. Derfor så syr jeg ind under her, for I kan se, at den her maske her, den går op og ligger inde under her. Sådan der. Godt. Så går jeg tilbage igen og skal sy her i den næste maske med maskestæng. Og den ligger jo lige her. Så syr jeg igennem. Sådan der. Og når jeg syr helt derude før og var ude her, så er det jo for at undgå huller. Nu ser vi her. Hvor skal vi så hen? Skal vi herhen til den næste maske? Den ligger her. Sådan der. Vi har syet her i den her maske her. Det var der, vi syede igennem før. Nu syr vi igennem her. Sådan der. Og så syr vi herned, hvor vi skal ind i den næste maske, og den ligger lige. Skal vi læse godt efter. Det, man skal passe på, det er, at man ikke kommer til at sy mellem to masker. Vi kan se, at masken den ligger her og her og her. Så jeg syr her. Det her det er min maske. Sådan der. Så går jeg herop igen og syr. Og skal finde min maske heroppe. I må undskylde, jeg lige rykker lidt rundt med det. Den er jo ikke så stor, så jeg skal have det, sådan, så I kan se bedst muligt. I kan se, at min maske den ligger lige her. Sådan her. Så går jeg herned og syr i min maske. Og jeg syr så langt ud mod kanten, som jeg overhovedet kan komme. Går jeg herop, syr i min maske. Sådan der. Og en maske, den består af to ben. Nu tager jeg fingeren ud her, og så tager jeg den over, fordi det, vi skal have syet væk nu, det er jo det her. Det her, det er jo noget værre noget. Og meget af det, det kan klares her i hæftning bagefter. Jeg skal have syet ind under min maske, og den ligger jo altså her. Sådan her. Jeg syr helt ned i det her, for I kan se, der ligger en maske her, så derfor så syr jeg ind i det her. Sådan der. Så kom jeg ud her, og så nu her, så går jeg ind her, i den maske, der ligger her. Sådan der. Og så går jeg også ind under herover. Sådan der. Og nu har jeg en maske, der hænger her. Jeg skal have trukket lidt i fra indersiden af, kan jeg se. For den er jeg kommet til at trække i samtidig med at syde. Og for at få hæftet enden her, så kører jeg bare ned her. Kører garnet om på vrangsiden og hæfter min ende. Og så har jeg undgået huller her under mit ærmegab. Og jeg har som sagt bare lige en maske her, jeg lige skal have hævet ind på plads. Det er sådan, du undgår at få de her huller ude i siden, når du strikker en Ravlands sweater. Og det samme det gælder også, hvis du har en sweater med rundt bærestykke. Så let var det. Under linket her,
der finder du information fra min strikkebootcamp 2019, der handler om at blive en ørn til at strikke Ravland. Tilmeldelserne de starter den 18. februar og slutter den 1. marts for omgang 1, og så bliver der åbnet op igen til efteråret. Men alt det, det er der meget mere om herunder.